Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne støvle fra Vagabond. Her er færdig en rigtig smart model, lavet i sort olieret nubuk, og så den lavet med den her kraftige kilehæl hele vejen hen. Det er lavet i et materiale, som er blødt at gå på, og man står egentlig godt på den, fordi den er flad hele vejen ned under her. Man bliver god høj, men den har også plateauet under forfodet, så det er samme som at skære sig et stykke af her, så den føles egentlig ikke så høj at have på. Der er pyntet lynlås her bagpå, og den rigtige lynlås bruger man indvendigt her for at komme ind i støvlen. Den er tekstilforet indvendigt, og så er der skindæksål nede i bunden. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.